Jo, som må jeg drikke med Fortnite? Nej. Magnus, lad os prøve det Sky Station Shadow. Magnus. Magnus, skal du på Sky? Ej, det er Sky Station. Ja. Må jeg prøve at se den? Så tager jeg, den røde og sort. Den tager jeg. Ja, også dig, du må heller ikke køre nu. Det gør du også. Knaller. Ved I hvad, nu holder jeg bare kæft. Dan, han kommer. Går lige ud. Fordi han tror, du også er, når du også er lille. Fucking træls, du har taget den der, min anden. Hvad fanden? Hold da kæft, kunne jeg lægge? Prøv at se. Det gør jeg sgu da. Hvad skal jeg? Det var det. Fanden, hvad er der, hvor I gutter? Vi venter bare til, der efter kommer ind. Jeg vil ikke gå i. Nu er jeg her, han. Hende. Må I gøre nu? Nå, hvad går det shit du så ud på? Hvad? Det er Nej! Mikkel, er du er I kottet 10 meter? Skal jeg kills eller sådan noget, tror jeg. Ah! Ah! Hvad fanden er det? Åh, men
lækker. Jeg kan sgu da ikke skyde. What the fuck? Ja, no shit. Okay, jeg synes, det er spændende, men... Jeg fik ham. Magnus, har du sværet? Ja, ja. Man kan bare få det gratis. Hvordan? Man kan få det ned i hårdt, når man dør. Får man det hele tiden? Hej Andreas. Hej Andreas. Nu er det alt, jeg skadet. Altså, jeg får stok. Okay. Det her. Det er trash. Altså. Kobe. Han skal ham med din ven med, eller hvad? Ja, vi kan godt spille hvad fanden er det? Sonos. Jeg har gjort ham hvid. Ja, ja. Hej Jensen, bøfhus. Yes. Hvad? Velkommen. Magnus, lige var I lige.